Det er Martin Fejl om Android. I den video her vil jeg lige prøve kort at vise, hvordan man kan få mere plads på sin HTC Desire. Det kan også være, at det er en anden telefon, du sidder med og gerne vil lave en partition på dit SD-kort, så du får mere intern hukommelse og gå godt med. HTC Desire er jo kendt for at have rimelig store pladsproblemer. Og med de nye custom ROM, der er til HTC Desire med f.eks. De nyeste Android-versioner 2.3.5, med HTC Sense 3.0 eller 3.5, de fylder utrolig meget, og de tilfælde, jeg har installeret, der har den manglet nogle ting i installationen. For eksempel barn her, docken hernede for neden har manglet, låseskærmen har manglet, simpelthen fordi der ikke har været plads nok til at installere. Jeg har brugt en applikation, og den har givet mig 674 MB at lege med, så det er jo fantastisk fedt, at man kan undgå de pladsproblemer på HTC Desire. Oven i købet her får lov til at køre med en Sense 3.5. Og det kører faktisk rigtig godt på den. Selve booten, den kan godt tage en stykke tid, når man starter telefonen op. Også selvom den er installeret og har været opstartet flere gange. Selve opstarten, den er rimelig sløv, men når det først kører, så spiller det altså max. Undskyld, det er kun 3.0. Jeg troede faktisk, det var en 3.5, jeg havde fået på, men det kører altså faktisk rigtig godt på den. Men det vi skal bruge for at få en partition på sit SD-kort, jeg har selv turet rigtig meget med det her, fordi jeg har fået den her tilsendt for at skulle hjælpe med at installere en god custom ROM på den. Gerne med den nyeste HTC Sense 3.0 eller 3.5. Og jeg kunne godt se, at jeg kunne ikke sende den her retur, når der ikke var særlig meget plads på S eller på den interne hukommelse til at installere applikationer, jamen kaste til Facebook og sin browser og sådan ting. Men jeg smider den her op, og den skal I installere den APK-fil, I kan bruge Astro eller andre file manager til at installere den her med. Og så er det sådan set egentlig bare at gå ind. Det skal selvfølgelig lige siges, at det er første gang, jeg prøver det her efter. Jeg har kun prøvet det én gang. Der var den. Vi skal have fat i den, der hedder Power Menu. Og den åbner op, hvis man kender ROM manager. Der kan man også boot ind i sådan en form for recovery tilstand, og det kan man også med den her. Så vi trykker bare do it. Og så vil den simpelthen starte op. Booter ned nu, og så starter den op i den applikation her i recovery tilstand. På den her i hvert fald, der sker der ikke mere nu. Den viser heroppe batteristatus. Og jeg sad faktisk længe under mig, hvorfor den ikke gik videre. Jeg tænkte, det var der noget fis, at det ikke virker. Men på den her, der skal jeg lige trykke på menutasten. Så begynder den at load programmet, som I kan se her. Og det vi skal ned og have fat i, det er, at vi skal ned i avanceret her. Og der bruger vi simpelthen den her touchpad her i midten. Og det man gør, det er, man går ind i den, der hedder partition SD card. Det er den her, nu skal se, om jeg kan ramme. Og så accepterer man simpelthen med selve knappen. Heroppe, det er den øverste, man skal vælge. Remove all, altså alle partitioner på, hvad står der? Ja, og start for ny. Det er den, jeg har valgt. Og jeg kan godt prøve at gøre det nu, igen nu her. Vi kan lige gøre sådan her. Sådan. Og så skal man simpelthen vælge, hvilken size man vil have. Og jeg anbefaler altså, at man max tager 1024. Hvis man tager højere, så vil man opleve, at telefonen bliver meget ustabil. Den vil fryse tit. Og hvorfor det gør det, det ved jeg ikke. Men det er der også rigtig mange, der skriver ind på XDA-forum for eksempel. Så vælger vi 1024, og de næste to her, dem trykker vi simpelthen bare skip til.
Dem vi slet ikke har noget med at gøre. Og så spørger den så efter her, om man er sikker på, at man vil. Og så skal du så trykke yes, ansøger. Nu trykker jeg så no, fordi nu har jeg oprettet pension her. Og gør sådan der. Og så trykker vi bare tilbage her. Når man så har gjort det, så gik jeg i hvert fald ind i Mount Storage her og trykker Mount SDEXT. Og derefter så gik jeg faktisk i gang med at installere. Og det jeg selvfølgelig gjorde først, det var at jeg gik ind og vibede factory reset. Og så tog jeg de to nederste cache og Dalvik cache her nedenunder. Og derefter så gik jeg simpelthen op og install from SD card her. Og så man installerede min custom ROM. Og når den er færdig med at installere din custom ROM, jeg kan godt prøve at sætte den til at gøre det her igen. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kommer til at lave noget rod med den der partition nu. Vi må prøve at se, hvad den siger her. Nu lægger jeg lige telefonen her, mens den installerer, og man kan selvfølgelig den hernede. Jeg vil lægge klip i videoen, fordi jeg synes, I skal have det hele med her. Hvordan jeg kunne i princippet godt klippe over det her, men det slipper I ikke for. Men jeg kan i hvert fald, mens vi står og venter på, at den bliver færdig, så kan jeg da fortælle, at jeg har faktisk ikke prøvet det her, for jeg har ikke haft behovet for det, fordi det er lang tid siden, jeg selv har haft HTC Desire, og de sidste mange telefoner, jeg har haft, har haft en rigtig stor intern hukommelse, eller i hvert fald, det har været nok til mit behov. Og så var der en bruger, der oprettede et emne inde på forumet om hjælp til det her, og jeg tænkte, jamen, det kan da ikke være så svært. Og jeg kan kun sige, puha, jeg har godt nok prøvet mange forskellige måder, og jeg synes ikke, det har virket efter hensigten. Men den her, den kan både lave din partition, og du kan lave factory reset, og du kan installere en ny custom ROM. Det skulle man også kunne fra ROM-manageren, men jeg har ikke kunne få det til at virke. Det har sådan set egentlig bare været det samme resultat hver gang, altså omkring de der 45-35 megabyte i den interne hukommelse. Så det er der ikke så meget sjov i. Men nu kan vi lige prøve at se her, når den bliver færdig. Fordi så spørger den nemlig efter, om man vil bruge den mulighed om at installere applikationer til SD-kortet. Og det er den, man skal trykke yes til, for gør man ikke det, så får man ikke den ekstra hukommelse der, som man har lavet på sit SD-kort. Og det er derfor, jeg synes, den er lidt vigtig at få med, sådan at der ikke bliver lavet nogen fejl. Og det er selvfølgelig klart, at hvis I ikke gider at sidde og kigge på det der, så er I selvfølgelig velkommen til at spole lidt frem.
sker der lidt dernede igen. Jeg mindes faktisk ikke, det tog så lang tid, men nu er vi her. Der står her, do you want to use AD to SD mode? Og det er her, man skal trykke yes med at køre ned på den her touchpad her, og så simpelthen acceptere med den. Og så installerer den lige det sidste her. Og nu skulle den sådan set egentlig være færdig. Og det man egentlig bare skal have, det er, at man skal trykke tilbage knappen hernede. Og så går det lige sådan der. Og så trykker man faktisk bare på touchknappen her til reboot now. Og nu skulle telefonen sådan set egentlig gerne bygge op på en frisk